Lad os bede sammen. Kære Jesus, lad os forstå mere af, hvor højt vi selv er elsket, og hvor stærk din vilje er til at lære os, at vi skal elske hinanden. Hjælp os til at elske, fordi vi er elsket først af dig. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Da farisæerne hørte, at Jesus havde lukket munden på saddukæerne, samledes de, og en af dem, en lovkyndig, spurgte ham for at sætte ham på prøve. Mester, hvad er det største bud i loven? Jesus sagde til ham, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte og hele din sjæl og hele dit sind. Det er det største og første bud. Men der er et andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. På de to bud hviler hele loven og profeterne. Mens farisæerne var forsamlet, spurgte Jesus dem, hvad mener I om Kristus? Hvis søn er han? De svarede, Davids. Han sagde til dem, hvordan kan David så ved ånden kalde ham herre og sige, Herren sagde til min herre, sæt dig ved min højre hånd, indtil jeg får lagt dine fjender under dine fødder. Når David altså kalder ham herre, hvordan kan han så være hans søn? Ingen kunne svare ham et ord, og fra den dag turde heller ingen længere spørge ham om noget. Amen. Vi sætter spor efter os. Vi sætter spor, og det gør vi. Og vi sætter dybere spor, end vi ved af. Det gør vi ved det, vi gør. Og det gør vi ved det, vi undlader at gøre. Vi sætter spor ved det, vi gør og det, vi siger, eller det, vi måske burde have sagt og gjort, eller det, vi ikke fik gjort. Vi sætter dybere spor, end vi aner. Har du overvejet, hvilke spor du sætter i andres liv? Du sætter spor på godt og ondt. Og de spor, eller vi kan også sige, de frø, som du kaster, de spirer og gror. Og noget vokser straks op, og andet kan først ses på års afstand. De spor, som Kayla og Theis sætter i lille Tues liv, det de gør for ham nu, vil få betydning for ham resten af livet. Og vi har alle sammen mennesker omkring os, der har sat sig spor i vores liv. Det vi sår, kan andre høste efter os. Og sår vi splid og strid, eller sår vi mildhed og fred. Hvad vi end gør og siger og undlader, så spirer det og vokser, og det sætter en frugt. En frugt, som svarer til det, der bliver sået. Desmond Tutu, den nu afdøde sydafrikanske ærkebiskop, var med til at vælte apartheidsstyret i Sydafrika og efterfølgende at lede forsoningsarbejdet. Han fortæller en lille legende om en englebutik. En englebutik, hvor man kunne få alle sine ønsker opfyldt. En kvinde kommer ind og ønskede sig, at alle krige i hele verden skal ophøre. Et ønske, man må sige, er blevet mere aktuelt det sidste døgns tid. Og englen svarede til det ønske. Det er et smukt ønske. Ellers andet? Jo, sagde kvinden, jeg drømmer også om, at sult og elendighed ikke skal findes mere i verden.
Meget smukt, sagde englen. Eller sandet, du drømmer om. Ja, altså, hvis jeg virkelig må ønske mere, sagde kvinden så, så kunne jeg også godt tænke mig, at alle var lige, uanset race og køn eller nationalitet. Det er fint, sagde englen. Men ønsk bare lige alt det, du vil. Der er bare lige en ting, jeg skal fortælle dig. Her i butikken er det sådan, at vi ikke har frugt. Vi har kun frø. Men her er frø, så du kan så de ting, du ønsker i dit eget hjerte. Hvad er det, vi så? Hvad er det, vi skal så? Jesus giver egentlig en meget enkel opskrift på det i dag. Han bliver stillet spørgsmålet, hvad er det største bud i loven? Og det, der egentlig ligger bag det spørgsmål, hvad er det vigtigste i livet? Hvad er vi i grunden herfor? Hvad er meningen med det hele? Og dem, der spurgte Jesus, de havde en ond bagtanke med det. Men Jesus, han er ikke kostbar. Han svarer, og han vil gerne svare. Han siger, det vigtigste i livet, det er loven. Der er nemlig en grundlov i tilværelsen, siger Jesus, som I godt kender. En manual for, hvordan vi skal leve med hinanden. Gud har sagt, hvad der er meningen for vores liv. Og det er enkelt, siger Jesus, for det er egentlig bare at elske. Elske Gud og elske mennesker. Og så citerer han, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte og hele din sjæl og af hele dit sind. Det er det største og første bud, men der er et andet, der står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. På de to bud hviler hele loven. Vi kalder det her for det dobbelte kærlighedsbud. Og jeg tænker, efter jeg havde skrevet den her prædiken, det gjorde jeg i torsdag, så har jeg set de forfærdelige billeder fra Israel i de her dage, hvor mennesker likviderer civile og råber, Gud er stor! Og jeg må bare sige, nej, den Gud, du bekender, er ikke stor, når man kan slå et medmenneske ihjel i hans navn. Det hænger sammen at elske Gud og elske sin næste. De to ting kan ikke adskilles. Og siger Jesus, på de to bud hviler hele loven. Han bruger egentlig sådan et billede af et hængsel. Det er den dør, det hele hænger på. Det er omdrejningspunktet. Og det siger Jesus altså om det gamle testamente. Det er der budene om kærlighed til Gud og til næsten står. Så gentager Jesus dem i det nye testamente. De står i det gamle testamente. Budene står der. Og dermed så hammer Jesus en pæl igennem den vist nok ret udbredte misforståelse, at i det gamle testamente, der har vi sådan lidt en vred og en smålig og en hævngær i Gud. Og meget anderledes end den milde og kærlige Gud, som Jesus forkyndte og demonstrerede med sit eget liv. Den opfattelse er så forkert, som noget kan være. Det dobbelte kærlighedsbud har altid været Guds vilje. Det er hele essensen. Hele essensen af loven og af livet, at vi skal elske. Det dobbelte kærlighedsbud om, at vi skal elske, er en manual, en livsvejledning, som Gud har givet os. Det er det frø, som Gud har plantet i os. Og han vil se frugterne af det frø. Frugterne, som ikke bare er fine ord, men som bliver til konkrete handlinger, som omsorg, gavmildhed, gæstfrihed og godhed mod hinanden. Og det er altså vel at mærke et bud. Jesus kommer ikke som en anden Lars Larsen og siger, jeg har et godt tilbud til dig. Det er ikke et tilbud. Det er et bud. Det er noget, vi skal. Du skal elske Herren, din Gud, din næste og dig selv. At du skal, det skurer i vores moderne ører. Vi er kommet meget langt fra den her forståelse af pligt. I stedet for så lader mennesker sig i dag i langt højere grad styre af, hvad vi føler for.
Hvad siger min mave mig, at jeg skal gøre? Vi skal tændes for noget, og hvis vi ikke bliver tændt for noget, så skrider vi. Vi gør det, vi føler for. Det, vi mener, det mener vi er vores ret. Og så føler vi noget den ene dag, og næste dag føler vi for noget andet. Og hele samfundets indretning og hele den politiske debat, hele den etiske diskussion lige for øjeblikket er styret af mavefornemmelser. Og jeg har bare lyst til at sige, hvor Herre bevares. Vi forlanger meget af os selv, når vi lader vores tvivlsomme og vægelsindede og skrøbelige ego sætte retningslinjerne. Hver dag så skal verden opfindes på ny, og vores gøremål afhænger af, hvad vi føler for. Og dermed har vi lagt en byrde på vores skulder, som vi slet ikke kan leve op til. Men Jesus gør budet skarpt og direkte til hver enkelt af os. Du skal elske. Elske din Gud. Elske din næste. Han taler ikke om, at vi skal gå rundt og kræve kærlighed af hinanden, for det kan vi ikke. Men Gud gør os hver især ansvarlige for vores relation til ham og for vores relation til vores næste. Og i det bibelske univers og i Jesu mund, så er kærlighed, det at elske, en måde at være over for hinanden på. Det at passe godt på hinanden. Det er at sætte sig selv til side for at tjene den anden. Det er at vise og agte den anden højere end sig selv. Det er at vise sin opmærksomhed, sin fulde opmærksomhed til et andet menneske. Vise det respekt og ære. At elske er i bibelsk sammenhæng så uendelig meget mere end flygtige mavefornemmelser og følelser. Kærlighed er et bevidst valg. Et ja, vi siger til Gud og til hinanden igen og igen. Som vi gjorde det i ægteskabet, dem af os, der er gift, et ja til at ville leve sammen i medgang og i modgang. Og i Bibelen bruges udtrykket at elske meget ofte. For eksempel i det mest kendte bibelvers af alle det, som vi lærer konfirmanderne at kende som den lille bibel, hvor der står, for således elskede Gud verden, at han gav sin eneste, sin enbårne søn. Gud elskede, Gud elsker, og Gud handler på sin kærlighed. Og det er også forklaringen på, at Jesus nu går videre, for nu er det pludselig ham, der stiller fariserende spørgsmål. Først har de spurgt ham, hvad er det største bud i loven? Jesus svarede med det her, det er det dobbelte kærlighedsbud. Så spørger Jesus dem, nu vil jeg gerne spørge jer om noget. Hvad mener I om Kristus? Altså om Messias, ham der er løfter om i det gamle testamente. Hvis søn er han, spørger Jesus. Farisæerne har meget travlt med at konkretisere loven og gøre alle budene sådan mere og mere udspecificeret. For hvis man har et bud, så man gør det mere og mere udspecificeret, hvordan man overholder det bud, så kan man også være meget hurtig til at slå ned på dem, der overtræder budene. Men Jesus gør det samme, det modsatte end at udspecificere loven. Han samler det hele loven i det dobbelte kærlighedsbud. Og så viser han dermed også, hvad intentionen er. At elske. Elske ubetinget. Og dermed bliver det også klart, at det loven kræver, det er der ingen af os, der evner at gøre til fuldkommenhed. Ingen af os elsker Gud i hver eneste handling og ord og tanke. Ingen elsker altid sin næste. Her kommer vi alle sammen til kort. Men så siger Jesus, nu vil jeg spørge jer om noget. Om Kristus og Messias. Husk nu, at Gud har givet et løfte, før han gav os loven. Gud har givet os et løfte om Messias, om en frelser. Og så citerer Jesus fra salme 110, hvor Messias, Kristus, beskrives som Davids søn, men også som Davids herre. Farisæerne og Jesus er enige om, at Messias er Davids søn. Jesus er født af Davids slægt. Men Kristus er ikke blot søn af David, for David kalder jo
ham for sin herre. Og hvordan kan David kalde ham for herre, hvis han blot er hans søn? En søn står der ikke over sin herre. Hvis Messias altså er mere end Davids søn, så må han være Guds søn. Jesus kobler altså overholdelsen af budene sammen med løftet. Det løfte, der går forud for loven. Farisæerne ventede, at Messias Kristus skulle komme som den fuldkomne udlægger af Moseloven. Men vi mennesker, vi har brug for noget, som er meget, meget mere til at få forklaret, end at få forklaret, hvad der er Guds vilje med vores liv. Problemet med os er nemlig ikke, at vi ikke kan forstå, hvad der er Guds vilje med vores liv. Problemet er, at vi ikke har evnen til at adlyde. Vi har brug for mere end loven. Vi har brug for løftet om en, som vil forsone os med Gud for alle vores lovbrud. En lille historie til sidst, som illustrerer det, som Gud gjorde for os, da han blev menneske. Den handler om en svært autistisk dreng og hans mor. Til morens sorg, så oplevede hun, at den her dreng med en stærk form for autisme levede helt i sin egen verden. Og hver dag sad den her lille dreng nede på gulvet og rokkede frem og tilbage, og det var umuligt for moren at få kontakt med sin søn. End ikke øjenkontakt kunne hun få. Og så besluttede moren, at hun ville sige sit arbejde op og blive ligesom drengen, når han nu ikke kunne blive ligesom hende. Og hver dag satte moren sig ned på gulvet ved siden af sin søn, og så sad hun der og rokkede frem og tilbage, uden at sige et ord. Og det stod på i flere år. Og langsomt, meget langsomt, begyndte der at udvikle sig en relation imellem dem. Og den første gang, da drengen så på hende, og sidenhen også gav hende et stykke legetøj, var et mægtigt gennembrud. Vi evner ikke at elske Gud og vores næste, som vi burde. Derfor har Jesus gjort sig til et med os. Blevet et menneske som os. Bøjet sig ned, sat sig hos os, blevet som en af os, gjort sig til et med os i vores mangel på kærlighed, gjort sig til et med vores oprør. Kristus, Davids herre, blev Davids søn og Davids tjener. Vi er ikke solen. Solen, det er Kristus. Vi er som månen, der oplyses af solen. Vi elsker, fordi han elskede os først. Tilbage til os står så spørgsmålet. Hvad mener du om Kristus? Hvem er han? Hvem er han for dig? Lad os lovprise Gud og sige lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, som er og som kommer, en sandt og en i Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os rejse os og med apostlen tilønske hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle.